Glemmer lige den her pige, som det hedder Mette. Åh, Mette, Mette, hun var nede med det. Ikke det smukkest i skolen, men hun blev til det. Lysen i byen, alle de var nede. Pigerne, de dissede Mette. For drengene elskede Mette. Ej, de nej, Mette, derfor alle kendte Mette. Så en kendte Mette, så jeg kendte Mette. Men kendte Mette, Mette, som hun er ikke længere, den hun var engang. Nej, hang ikke. Skulle i små far, de så rolig nu var. Ud og fra 0,2. Det var en gang, der hun med det. Og med hun var nød med det. Så alt sammen, de var nød med det. Selvom alle vidste alt, de var nød med det. Så var hun stadig nød med det. Hun var nød med det. Nød med det, nød med det, nød med det. Med det, hun var nød med det. For hun var nød med det. Nød med det, nød med det, nød med det. Med det, hun var nød med det. Jeg husker, at det så. Noget flinket lige her, eller hvad? Lokation, værker, man skal sove. 10 liter på morgen, hun skulle da have lov. Hun var altid vågen. Klar på et party for hjemme, hvor du har det. Hun var altid på. Hun var i sin sjovensværd. Klart, hun var i sin sov. Fucking sjov, men hun var en værre. Kun at være en idiot. Til at tro på pige for en strøm, der kunne være hende. Hun er en stor pige nu. Vi tænker ikke som en stor pige skulle i små. Det er så rolig nu, hun var ud af frem 0,2. Det var en guy, som der hed Mette. Og Mette, hun var nede med det. Så alt sammen, de var nede med det. Selvom alle vidste alt, de var nede med det. Så var hun stadig nede med det. Hun var nede med det. Tak fordi I så med. Hvis I vil se endnu mere, så er det bare at klikke der på infoknappen. Eller klik på denne her. Klik nu. Kom så, klik. Klik!